Det her klip viser min gode ven Henrik, som fisker i Skina. Vi har vores eget lille hemmelige spot, hvor vi hvert år fisker sockeye. Og det er selvfølgelig klippet lidt, fordi det tager faktisk en hel del tid for at få bragt sådan en laks ind til land. Men som man kan se på billedet, så er der kraftig strøm i floden. Man skal passe på, at man ikke går for langt ud og bliver revet med af strømmen. Og samtidig gælder det om at holde tæt kontakt til laksen. Og selv i den stærke strøm er det ikke noget problem for laksen at kaste sig op imod strømmen. Men det er utroligt spændende og udfordrende, og simpelthen frem for alt rigtig godt for sjælen at stå her og fiske efter laks i Skina. Nyd billederne her af Henriks laks.